I Holbæk og Odsherred udvikler vi en skolekultur, hvor alle på skolen skal lære og skal udvikle sig fagligt og menneskeligt. Skolen skal være en lærende organisation. For at nå dette mål arbejder vi blandt andet med kompetencecirkler. Kompetencecirkler er en særlig måde at arbejde i teams på. Et team udvikler sine kompetencer gennem videndeling og forpligtende samarbejde. Udgangspunktet for kompetencecirkler er undervisningen. I arbejdet med eleverne er det kompetencecirklens rolle i fællesskab at analysere, hvordan den nuværende undervisning har støttet eleverne og den enkelte elevs læring, udvikle undervisningen med udgangspunkt i de fælles pædagogiske analyser for at gøre undervisningen bedre i forhold til at øge elevernes og den enkelte elevs læring. Med jævne mellemrum udvikle undervisning, så underviseren selv lærer noget nyt. Beskriv de nye undervisningsforløb, så de kan deles med kolleger. Reflektere over, hvordan undervisningen har virket. Fastholde den pædagogiske refleksion både individuelt og i teamet. For at dette arbejde kan fungere optimalt, må hele skolen arbejde i og med kompetencecirkler. Det er en kultur for skole og for professionelt samarbejde, og det er en del af synlig læring og synlig ledelse. I arbejdet med kompetencecirkler er skolelederens rolle at sikre, at alle på skolen har fokus på elevernes læring, være rollemodel for skolens ledelse og øvrige personale, sætte klare mål for, hvor skolen skal hen, følge op på disse mål, dele viden og erfaring med andre skoleledere, spare og coache skolelederne på skolen, tilvejebringe kompetenceudvikling for lederne, hvor der er behov for det. For at sikre arbejdet med kompetencecirkler med elevernes læring som fokus, er det skolens daglige ledelses rolle at sætte klare mål for skolens personale i forhold til skolens strategi, en kontrakt, følge op på disse mål, deltage i det pædagogiske udviklingsarbejde, foretage undervisningsobservationer, spare med og inspirere det pædagogiske personale ud fra fokus på elevernes læring, spotte kompetenceudviklingsbehov hos det pædagogiske personale, tilvejebringe kompetenceudvikling for det pædagogiske personale. En skole med velfungerende kompetencecirkler har evnen til at fremme og fastholde læring for alle dets ansatte med det kollektive formål at øge elevernes læring.